Hej og velkommen til. Jeg kører rundt i den helt nye udgave af Toyota BZ4X, en bil, der skal rette op på de mange kritikpunkter, der fulgte den første version. Men har Toyota så formået at gøre det bedre denne gang? Det vil jeg forsøge at give et svar på i denne video, og jeg er ikke alene i bilen. Jeg har nemlig selskab af motorjournalisten Thomas Sachs, der også giver sine meninger undervejs. BZ4X fik bestemt ikke nogen blid start på markedet. Tværtimod brokkede både anmeldere og kunder sig over ringe rækkevidde og langsom opladning, specielt i vintermånederne. Bilen fik også kritik for en ubalanceret køreoplevelse. Men lad mig bare udlyse spændingen med det samme. Toyota har i den grad taget hånd om problemerne, og den nye udgave af den bil, som BZ4X hele tiden burde have været. Udefra er ændringerne små. En skarpere front med Toyotas nye Hammerhead-design, et par finjusterede linjer, glattere aerodynamik og farvel til de store pladsskærme, der nu er af metal. Lygterne i front er også nye. Det er lækkert, men det er ikke det, der gør forskellen. Den rigtige forvandling gemmer sig under huden. Toyota er gået benhårdt efter at løse to af forgængerens væsentligste problemer, nemlig rækkevidden og ladehastigheden. Begge dele faldt drastisk i takt med temperaturen. Og det var jo et seriøst problem heroppe nordpå, hvor vi også gerne vil kunne køre bil i vinterhalvåret. For at adressere rækkeviddeproblemet har Toyota udstyret den nye BZ4X med et lidt større batteri, der er vokset med knap 2 kWh. Samtidig har de optimeret bilens aerodynamik og givet den en nyudviklet motor, der ifølge Toyota selv er væsentligt mere effektiv. Det resulterer i en officiel rækkevidde på 569 km, 56 km mere end forgængeren. Og hvor forgængeren havde svært ved at leve op til den lovede rækkevidde, så lover Toyota, at det ikke er tilfældet denne gang. Faktisk lover de op mod 80% af rækkevidden ved minus 10 grader. Hvis det holder stik, så taler vi om en decideret redning af bilen. Nu havde vi jo ikke mulighed for at køre batteriet til bunds, men på vores tur gennem bjergene og motorvejen i Spanien lå vi at svinge på et forbrug på omkring 14 kW per 100 km, hvilket vil give en reel rækkevidde på omkring 500 km. Det er et helt andet niveau end den gamle model, men hertil skal det altså også siges, at temperaturen i Spanien ikke ligefrem modarbejdede Toyota. Opladningen er også blevet gjort mere effektiv. Toyota har nemlig udstyret den nye BZ4X med en batteriforvarmer, der sørger for, at batteriet har den helt optimale temperatur, når du når frem til lynladeren. De officielle tal hævder, at den nu kan lade fra 10-80% på 28 minutter, og hvis det holder, så er det absolut godkendt. Kabinen er også blevet markant bedre. Hvor føreren før sad omgivet af pianolak og knapper, er udtrykket nu meget mere afdæmpet. Materialerne er bedre, byggekvaliteten føles mere solid, og støjniveauet er lavere. Toyota har også givet os en ny større skærm med skarp navigation, og vigtigst fysiske knapper til volumen og temperatur. Tak. Nej, der er stadig ikke noget handskerum, og bagagerummet på 452 liter er ikke klassens største. Til gengæld er bagsædepladsen fremragende. Her slår BZ4X både ID4, Enyaq og Hyundai Kona. Den største overraskelse kommer dog bag rattet. Den nye BZ4X kører markant bedre. Det hele føles mere balanceret og sammenhængende. Vi kører i udgave med stort batteri og forhjulstræk, 224 hestekræfter, og selvom det ikke lyder voldsomt, er accelerationen mere kontant og langt mere harmonisk end før. Der er ikke noget spark i ryggen, bare rolig jævn kraft, der gør bilen let at kontrollere. Styringen er tungere og mere præcis og giver en følelse af kontrol, som den gamle model aldrig var i nærheden af. Bilen står bedre i sving, den retter sig hurtigt op, og hele køreoplevelsen virker mere moden og mindre nervøs. Den faceliftede BZ4X kommer allerede i december med en startpris på 299.990 kroner. Den kommer i 3 varianter.
Den vi kører her med stor batteri og forhjulstræk bliver efter min mening sweet spot. God pris, god rækkevidde, god performance. Firehjulstræk giver selvfølgelig mere træk på krogen, men det koster både penge og rækkevidde. Faceliftet har gjort BZ4X til en helt anden bil. Det er stadig ikke en festlig køremaskine med show-effekt, det er jo en Toyota. Men det er en solid, effektiv og velkørende familiebil. Den største prøve bliver dansk vinter. Hvis bilen kan levere både på rækkevidde og opladning, så er BZ4X gået fra bundplaceret til noget, der ligner et virkelig interessant alternativ i SUV-klassen, hvor Skoda Enyaq og ID4 hersker. Det var ordene herfra, men lad os lige høre, om min kollega og køremarker Thomas Sachs er enig med mig i, at Toyota har fået rettet op på problemerne. Nå, Thomas. Nu har vi to jo kørt rundt i den her i nogle timer. Faktisk en hel formiddag. Det har vi. Hvad er dit indtryk af den faceliftede BZ4X? Har Toyota fået rettet op på nogle af de kritikpunkter, som den første udgave fik? Jamen det har de. Det der er helt tydeligt, det er jo, at rækkevidden har været i fokus i det her facelift. Fordi den har fået noget kritik i forgængeren. Så de har optimeret en hel masse ting for at få mere rækkevidde ud af den. Og vi har jo kørt i den med det store batteri, som er på 73,1 kWh. Og der, hvis man kigger på papiret, så hedder den jo 569 km rækkevidde. Og vi kan jo se, nu har vi kørt primært en del landevejskørsel. Vi ligger med et forbrug omkring 14 kWh per 100 km. Og det er egentlig meget pænt. Det er jo nogle designopdateringer udvendigt, der også er med til at forbedre rækkevidden for at gøre aerodynamikken bedre. Den er mere lukket nede under bunden. Der er kommet en lille spoiler bagpå, som egentlig ikke er pynt, men også har en funktion i forhold til rækkevidde. Motoren er jo også, har også fået en opdatering, og den vi sidder i her med det store batteri har de der 224 heste, hvilket egentlig er pænt til bilens størrelse. Så køreegenskaberne er jo egentlig ikke noget, der skal man sige, er gjort så meget ved, men den kører udmærket. Altså, det er jo en fin bil, familiebil, en fornuftig bil. Ja. Den gør, hvad den skal. Assistenssystemerne virker, som de skal. Så det er en sådan meget afslappet, komfortabel kørsel. Ja. Jeg vil sige tusind tak for indspark, og tak for køreturen. Jamen selv tak, det var hyggeligt at køre med. Tusind tak for, at du så med helt til slutningen. Hvis du kunne lide videoen, så må du mægtig gerne give os et like. Vi ses.